så der er YouTube. Jeg er Septimator. Jeg er YouTuber, og jeg var på nogle videoer med Minecraft og Roblox. Så tror jeg har ikke så meget at sige. Det her er min videokanal. Der har bare spurgt en masse sjovt. Og gør noget rigtig sjovt. Som her. Jeg undskyld, den her hjemme er sådan lidt tom. Men husk at subscribe, eller I skal subscribe til mine venner. Den tager separat, som I måske har set. Og måske som I også måske har set. Og måske I også har set, den tager separat. Måske også subscribe. Altså, hvis I ikke ved det, så er subscribe altså at abonnere. Husk at like videoerne, de laver. Så har jeg vist ikke mere at sige. Hej hej.